Jeg hedder Kim Angerbæk Iversen. Jeg stiller op for SF Nordfyn til kommunalbestyrelsen. Vi vil styrke indsatsen for fritidslivet til gavn for vores fælles sundhed, såvel psykisk som fysisk. Jeg hedder Annelise Sivers. Jeg sidder pt. Som udvalgsformand for Sundhed og Kultur- og Fritidsudvalget. Jeg genopstiller for SF til valget her den 19. november. SF, vi vil gerne fortsat arbejde med de forebyggende indsatser, særligt omkring kost, rygning, alkohol og motion, og især målrette vores børn og unge.